Så er vi klar til årets anden udgivelse. Ja, der kommer en udgivelse meget kort herefter Mandegruppe Dagbog. Det hedder Mand, en fortælling i 5 dele. Det er en meget interessant bog. Der skete det, at jeg er jo uddannet lærer, og jeg blev lærer i 1975 og var lærer. Så blev jeg militærnægter, så jeg har været lærer fra 77 til 90, altså 13 år, og så blev jeg professionel fuldtidsforfatter og foredragsholder. Nå, men, og jeg har været lærer i Esbjerg, i en lille by, der hedder Brøndum, og i Husum i København, og til sidst i på Tiborgskolen i Esbjerg, meget tæt på Louisiana. Og der fik jeg en klasse. Og en dag i, tror jeg det 9. eller 10. klasse, kommer en af drengene, lad os kalde ham for K, som var en meget smuk dreng. Han kommer i skole i fuld mundering med make-up på. Hans forbillede var den der gruppe, der hed Human League, altså en teknogruppe, og der var en sanger, der hed Phil Oakey, som var hans forbillede. Han kom der helt, jamen han var sanseløs smuk. Og det gik et sus igennem hele skolen. K har make-up på, og hans mor og far ringede til ham og troede, at han blev en bøsse, og jeg må snakke med dem og sagde, at han bare eksperimenterede med sin kønsidentitet osv. Nå, men det jeg så gjorde med K, det er, at jeg sagde til ham, ved du hvad, du lad os sætte os ned, og kunne jeg ikke snakke lidt med dig om, hvorfor du gør det her? Og vi satte os ned, og vi snakkede, og da jeg havde interviewet ham, fjernede alle spørgsmål fra teksten, så det ligesom stod som hans fortælling, hans monolog. Den sendte jeg så til Politikken, og til min store overraskelse, den 9. maj 1984, der bragte de på hele kulturforsiden min samtale med K under titlen En punkers bekendelse. Nå, tænker jeg, du gode. Og så er der faktisk sket det, at i årene siden 1984 og frem til i dag, der har jeg mødtes med K 4 gange. Vi aftager simpelthen, ved du hvad, hvad siger du til, at jeg mødes med dig sådan en gang imellem og snakker om, hvordan du har det. Og i 1991 mødte jeg ham, da han var 23 år, og i 97 der var han 29 år, og i 2003 var han 35 år. Og kunne hjælpe med her 18 år senere i år, der mødtes vi for 2 måneder siden, da K var 53 år. Så jeg er som kendt K, for han var vel 14-15 år, til han i dag er 53. Og de der 5 samtaler, 5 møder, jeg har haft med K, hvor jeg har renskrevet og redigeret, og han også har læst og godkendt, og jeg fjerner spørgsmålene, de er blevet til den der bog, der hedder Mand, en fortælling i 5 dele, hvor det ligesom er hans monolog om hans liv. Og det er stærk læsning, fordi at K er god til at sætte ord på, han er god til at formulere sig, og i de kommende dage vil jeg hver dag tage et af de der år og læse højt fra bogen. Og så skal jeg lige sige, prøv lige at se omslaget her. Det er et af mine malerier, der er blevet brugt til omslag, et af dem, også et på bagsiden. Jeg er faktisk ret glad for det her omslag, jeg kan godt lide den æstetik, der er i det, og så ser flapperne sådan her ud. Hvor i den her flappe, der siger K, det startede med, at jeg en dag kom i skole med make-up på. Jeg var 16 år, og det skabte en del kaos. Mine forældre troede, jeg var bøsse, og samtidig fik jeg selvfølgelig en del opmærksomhed, fordi det var usædvanligt, at en 16-årig dreng gik rundt med make-up på. Man kan sige, at det her min undersøgelse, at det at være mand starter, og nu sidder jeg her 38 år senere og ser helt almindelig ud. Ja, er tilfreds med det, jeg er blevet, og så videre. Og alt det handler bogen om, det er altså en dokumentation af en mands liv i 37 år. Og i de kommende dage vil jeg læse højt fra de forskellige aldre. Hej for nu.